Forfatteren Linda Lassen debuterede i 1997 med digtsamlingen Balloner flyver væk og har siden udgivet over 30 romaner til både børn, unge og voksne. Læserne kender især Linda Lassen fra voksenromanerne Håbets år, Men sko må jeg have, Forsvar for Martha og senest Tysklandsarbejderen. Temaerne spænder vidt fra de stærke kvinder med indre sår til slægt, nationalitet og identitet. Linda Lassens nye roman Jens og Marie, en genforeningsroman, er en dokumentarisk roman og handler om den 25-årige Marie Fibiger, der i 1884 rejste til Sønderjylland for med egne øjne at se det tabte land og tale med nogle af de dansksindede ledere. Især så hun frem til at mødes med den allerede da berømte Jens Jessen, der i 1882 var blevet redaktør på Flensborg Avis. Romanen handler ikke kun om Jens og Maries kærlighed og samliv. Den handler også om heltemod og om de indrigspolitiske kampe, om dagliglivet i Sønderjylland og i København, og især om Jens og Maries fælles kamp for at få hele Sønderjylland genforent med Danmark i 1920. Vi er taget på besøg hos Linda Lassen for at få mere at vide, for hvordan opstod ideen til værket, og hvorfor var netop deres historie så vigtig at fortælle? Jamen, det startede egentlig, da jeg skrev en roman, en historisk roman, der hedder Man sko må jeg have, om en vandrelærings historie. Den foregik jo hernede efter 1864 og sluttede i 1894, hvor Henriette Gubi, som vandrelærerinde, hun hed, døde. Den handlede om den nordslesvigske nationalitetskamp, kan man sige. Og der stødte jeg jo så på Jens Jessen og Marie Jessen, og blev i første omgang mest nysgerrig på deres forhold, fordi at jeg fik jo at vide, at det var det, jeg kunne læse mig til, at Jens Jessen, han var sådan modstander af alt, hvad H.P. Hansen gjorde. Og han var også en reaktionær, vi vil kalde det i dag, ikke? Og han var ret umulig, altså set ud fra H.P. Hansens støtternes synspunkt, og det var det, jeg kendte. Jeg kom jo til Sønderjylland og kendte ingenting, vel, så jeg skrev den der bog fuldstændig sådan bare nysgerrigt. Men så fik jeg jo at vide, at Marie Fibiger, som hun hed, hun var niece til den berømte Mathilde Fibiger, der var den, der skrev den første kvindesagsroman i Danmark. Så blev jeg jo rigtig nysgerrig og tænkte, hvordan altså, kunne det være, at de to de fandt sammen? Det var sådan min nysgerrighed. Ikke? Så er det jo sådan, når man skriver noget historisk, at man kan jo researche sig ihjel, og man kan drukne historien i research. Så jeg har jo masser af sidehistorier, altså også i den her, men sko må jeg have. Og jeg blev nødt til at sortere nogle af dem fra, og det vil sige, at jeg blev nødt til at nøjes med at have en lille smule om Jens og Marie. Men de blev ved med at ligge og simre, og jeg tænkte, ej, altså jeg orker det ikke, og jeg var heller ikke så sikker på, at det var så populært at sådan skrive om Jens Jessen. Det var ikke sådan, han var lidt skurken, ikke? Men så for en 2,5 års tid siden, eller knap 3, der tænkte jeg alligevel, ej, jeg giver det en chance, fordi det kunne være lidt sjovt at skrive om tabernes historie, sådan op til genforeningen og dem, der gerne vil have Flensborg med og sådan noget. Og så gav jeg mig til at læse om Jens Jessen, fordi det var ham, der lå noget om. Der var jo ikke rigtig ret meget om Marie. Anden det der med, at hun var en frigjort kvinde, der kom fra København og rejste alene herover og røg cigaretter og var emanciperet, som det hed dengang. Ikke? Men jeg læste om ham og blev faktisk meget optaget af ham og kom til at holde rigtig meget af ham. Så jeg tænkte, okay, der skal skrives om dem. Og så skete der det ganske skrækkelige, at jeg begyndte at læse om hende, eller ikke om hende, for der var som sagt ikke så meget, men jeg begyndte at læse hendes breve, der ligger på arkiverne i Åbenrå og i Flensborg. Så kom jeg sådan fortvivlet hjem og sagde, jeg tror ikke, jeg kan lide Marie. Hvad skal jeg gøre? Fordi man kan ikke skrive en roman, hvis man ikke er solidarisk med sine hovedpersoner. Nej. Altså man behøver ikke kunne lide alt, hvad de gør, men man skal sådan kunne leve sig så meget ensom, fordi hvordan skal læserne eller skide læse om dem, hvis man ikke selv kan lide dem? Og det var sådan noget med, at hun skrev og fortalte, at hun slog sine børn, og altså uden at sådan have et dårligt år, det er jo ikke det. Og at hendes brev til datteren var sådan, klæder nu ordentligt på, og lad nu være med at bruge for mange penge, og der var ikke noget særligt sådan emanciperet over det, heller ikke noget særligt sådan national begejstring, eller jeg tænkte, puha, det lever op til min værste fordom om sådan en overklasse kvinde, det er ikke der. Så der måtte jeg jo også sådan til at sætte mig ind i, hvad var det egentlig for en miljø, hun kom fra? Altså, Jens Jessen, han kom jo fra sådan noget nøjsomt ude i Vestslesvig, ikke? Og hun kom jo fra sådan et borgerhjem i Frederiksberg, og hvor hun er gået på Sales seminarium, det var sådan det fineste, man kunne for en ung kvinde i hvert fald, ikke? Og hun havde hørt Brandes hold forelæsninger, og hun, altså i dag, der vil man sige, hun kom sådan fra det kulturradikale,
sådan politisk korrekte miljø, ikke? Og han kom fra noget andet, ikke? Altså jeg plejer sådan så at sige for sjov, det er sådan ligesom at parre Thulesen Dahl med Margrethe Vestager, ikke? Det kan godt være, det kommer til at gå, men det vil da give nogle problemer, ikke? Så det var sådan meget, at jeg sådan kom til at kunne lide hende, fordi jeg fandt ud af, at hun jo også ligesom ham sloges med sit miljø, ikke? Altså hun siger jo om ham, eller tænker, at han var en spurv i trænedans, ikke? Hun synes, han var lidt latterlig i starten, hun mødte ham, fordi han var så akavet, fordi han så gerne ville leve op til alle de her fine mennesker, han også gerne ville omgås, ikke? Behøver man være enig med sin ægtefælle? Der var ikke så meget, der skilte dem. Og det var ikke, fordi hun fandt H.P. Hansen fejlfri. Men Jenses fejl og smålige tankegang blev så tydelig, når han angreb den yngre mand, der havde sit væsen med sig, og kunne tale med alle i modsætning til Jens, der gerne ville, men let kom til at virke forceret, når han forsøgte at være folkelig. Hjemme, sammen med familien, kunne han lave sjov og slappe af. Hvorfor kunne han så ikke også over for andre? En spurv i tranedans. Det var det, hun havde tænkt første gang, hun havde mødt ham i Flensborg. At han havde virket akavet, fordi det ikke var naturligt for ham at være blandt de store, der var født ind i de bedre stillede kredse og ikke behøvede at gøre sig umage. Hvad havde fået hende til at glemme hans kejtethed og alle tegnene på, at han ikke var som en af dem, men en fattig dreng, der som H.C. Andersen gjorde sig til, for at de fine skulle få øje på hans talent. Hvor hun jo på en eller anden måde også var sådan, at have svært ved, og hun kom fra et miljø, hvor alt havde været meget lettere, hvis hun var blevet der. Mm. Jeg siger det også til hende, der er en frier til hende, at du vil have det meget lettere, hvis du ikke gifter dig med mig. Du kan lave national arbejde fra København. Du vil blive meget mere anerkendt. Du vil få opbakning. Hvis du flytter med mig til Flensborg, hvor vi faktisk ikke er ret mange, ikke? Så vil det blive hårdt og ensomt. Og hun tænker jo bare, ja ja, det går nok. Ikke? Men han fik jo også ret. Ikke? Han fik i den grad ret, ja. Ja, det gjorde han. Ja. Det er også rigtig imponerende, hvordan du har kortlagt det her historiske miljø. Hvordan har dit research-arbejde været? Det må have været kæmpemæssigt arbejde. Det har det også. Ja. Altså, da jeg slæbte de første 20 bøger hjem fra biblioteket, der var jeg også ved at opgive, fordi jeg tænkte, at de var støvede, og de var gamle. Og jeg tænkte, puha, kommer jeg igennem det? Men det gjorde jeg jo. Men det har faktisk været hårdt, og det har kostet mange timer. Det har været hårdt på to fronter. Ikke? Det ene, det er det, jeg sådan antydede, det der med, at førhen, der troede jeg, eller det var sådan en fin metafor, ikke, at lave en historisk roman var ligesom at lægge et puslespil. Men det passer bare ikke. Fordi hvis man lægger et puslespil, så har man et færdigt billede. Og det har man jo ikke her. Men hver gang man får en brik, så ændrer billedet sig. Og det betyder, at hver gang jeg fik en ny oplysning, som jeg researchede efter, så var der, ja, så kunne det godt være, at jeg fik et svar på én ting, men så var der bare 5 nye spørgsmål. Og det betød, at indimellem så tænkte jeg, jeg bliver aldrig færdig, og det bliver man heller aldrig. Altså, men så må man jo så korte af, og så må man korte af, når man synes, det giver mening, det man har fundet. Ikke? Så det har været meget været det, der har været mit projekt, at jeg skulle finde, eller jeg skulle få lavet en historie, der gav mening. Det kan godt være, at alting ikke er sandt, men det skal kun være det. Så det er det ene research, det er gået på at få bygget mine personer op, sådan så jeg kunne tro på dem, og så læserne også kunne tro på dem. Og det betyder selvfølgelig, at jeg har måttet ind og kigge på miljøting, ikke? Altså, hvordan har det været at vokse op i Maries sådan overklassemiljø? Ja, det har det været dengang. Og der har jeg jo haft brevene til hendes søstre og fra hendes søstre, og man har sådan kunne se, hvad de har fået hjælp til, og de rejste til udlandet på ferie og sådan noget, og ja, at have tjenestepiger og sådan, ikke? Og jeg har også haft brevene mellem Jens og Marie, der selvfølgelig har sagt noget om deres tid, ikke? Jens har der været lidt mindre om, men der er til gengæld været alle biografierne. Så både dem, der ikke kunne lide ham, og dem, der kunne lide ham, har fortalt også om hans barndom og sådan noget, ikke? Så det var sådan den ene ting, og det andet, det var det historiske. Og det har været rigtig svært. Altså, jeg har virkelig været ude og snakke med nogle historikere, for ikke at lave alt for mange sådan rigtige fejl, ikke? Fordi et er jo fortolkningen, at man kan se forskelligt på det, ikke? Men det er, der er så mange mellemregninger i hele den her historie om den nationale kamp, og især jo de sidste år op til genforeningen, eller fra Første Verdenskrig slutter og så op til genforeningen. Der er simpelthen intriger, og der er mellemregninger, og der er strategier,
Og så mit hoved i hvert fald var ved at sprænges ind imellem, fordi at det var svært. Og så der har jeg måtte hen og snakke med historikere undervejs, ikke? Udover det, jeg kunne læse mig til. Jamen du, altså som læser får man et virkelig fantastisk overblik over det, så det lykkedes dig i den grad at give det et meningsfuldt hele. Det er jeg altså, glad for. Hvad med den her intrige mellem H.P. Hansen og Jens Jessen? Ja, altså i starten der tænkte jeg jo bare, at det handlede om, at altså det man jo egentlig får at vide, det er det der med, at H.P. Hansen var så forudseende, så han kunne godt se, at man skulle ikke have alt for meget med til Danmark i 1920, fordi så ville der blive uro ved grænsen. Og det har han jo sikkert haft ret i ud fra sådan et nøgternt politisk synspunkt. Men det, jeg har sådan læst mig til undervejs, det var jo, der var to slags modsætninger. Der var igen den psykologiske modsætning, at Jessen simpelthen var misundelig på ham. Ikke? Han var en spurgetrane, dansk Jessen. Ikke? Han var ikke født og opvokset ind i det her fine miljø med alle forbindelserne. Og det var H.P. Hansen jo. Altså også dengang betød det noget at have netværk. Ikke? Så hver gang, at den her 10 år yngre mand, han fik anerkendelse for et eller andet, som Jessen synes, det kunne han gøre lige så godt, så blev han jo simpelthen nærmest syg og dårlig af misundelse. Der var jo andet end det. Der var jo andet end den der misundelse, ikke, som historikerne har haft travlt med at fortælle om, som næsten det eneste vigtige. Ikke? Der var nogle reelle modsætninger. Det ene, det var hjemmetyskerne. Altså, der var jo mange, og Jessen kom jo ud fra bedst på, hvor der nok har været måske flere af dem end i Sønderborg og i Åbenrå, hvor H.P. Hansen holdt til. Så han havde jo en idé om, at dem skulle man have fat i. Det var nogle af dem sådan, det kan godt være, det var lidt naivt af ham, ikke? Han tænkte, jamen de ved bare ikke det danske endnu. Det skal vi gøre dem opmærksom på. Ikke? Så han ville jo blandt andet lave en avis, der var på tysk, men dansk sendt. Og det tror jeg virkelig er en af de ting, som havde været godt, hvis han havde kunnet gennemføre, hvis der havde været penge til det. Det var der så ikke. Fordi jeg tror, det var rigtigt. Jeg tror, det var rigtigt set af ham, at man blev nødt til at have fat i alle dem her, der ikke rigtig vidste, hvad de mente. Men de fik alle deres informationer på tysk jo. Og når de så kunne have de tyske medier, så fik de selvfølgelig også kun de oplysninger, som preusserne synes var rimelige. Det er der jo ikke noget odiøst i. Sådan er det nødvendigvis ikke også. Vi får jo alle sammen de oplysninger, som altså af dem, vi kender, af dem, vi vokser op hos, i den klasse, vi går, i den avis, vi læser. Ikke? Så hvis vi ikke hører noget andet, så bliver vi ved med at tro det, som vi får at vide. Det. Og det vidste han jo. Altså, så det var han. Og så det andet, det var sproget, at han syntes, det var ikke det eneste, man skulle lægge vægt på. Altså, man skulle også lægge vægt på sindelaget, og det, man kunne godt have dansk sindelag, selvom man snakket tysk, ikke? Og så den tredje ting, som jeg også tror kunne have vendt tingene, altså det uden at sådan diskutere, om man nu skulle have vendt tingene, ikke? Men jeg tror, at noget havde set anderledes ud, hvis man havde ikke lyttet til ham, for der var vel andre, der sagde, men han sagde jo, at man skulle have fat i arbejderne. Fordi den danske sindede bevægelse ikke fik fat i dem, så gik det til Socialdemokraterne. Og på det her tidspunkt, der var Socialdemokraterne jo altså ikke særlig populære, vel, fordi man havde jo, altså man var mere bange for dem, det var ikke sådan, som Socialdemokratiet er i dag for det første. Men han havde jo ret i den ting, at hvis arbejderne ikke havde, altså nogen, altså de gik jo til Socialdemokratiet, fordi de varetog deres interesser. Og hvis de danske sindede havde gjort det noget mere, så havde man måske i 1920 fået Socialdemokrater til at stemme dansk i stedet for at lade være med at stemme. Fordi Socialdemokratiet rådede jo til at lade være med at stemme, eller også at stemme tysk, ikke? Fordi man synes, at det internationale var mere vigtigt end det nationale, og at klassekampen stod over nationalitetskampen. Og det havde Jessen også et øje for. Og det betød jo for eksempel, at når han er blevet tillagt, at han var en modstander af højskolebevægelsen, så var det jo blandt andet fordi, at han synes, at de gjorde vældig meget godt, men at de ikke fik fat i småkårsfamilierne. Og det var jo bønderne af højskolebevægelsen, eller højskolerne havde fat i. Ikke? Så der var sådan nogle modsætninger, som jeg synes var vældig spændende også at kigge på. Og som i hvert fald har gjort mig klogere på, at det ikke er så enkelt, de der ting. At det handlede ikke bare om, at H.P. Hansen så alting rigtigt, og Jessen så alting forkert. Vel? Altså, der var også nogle ting, man godt også i dag kunne diskutere. Kunne han godt have haft ret i nogle ting, Jessen? Jo, præcis, fordi der er jo også H.P. Hansen-historien husker.
Så er din bog også en måde at ligesom opdrive noget, som der var noget sandhed i, og give noget legitimitet til Jessen. Ja. Jo, og uden at gå ind i, hvem der så havde ret. Altså, fordi det handler jo om at prøve at leve sig ind i, hvordan var det at bo i Flensborg i de år. Det synes jeg er en virkelig forfærdelig historie at tænke sig, ikke? Altså, hvordan der har været for de mennesker, både i Flensborg og i Mellemslesvig, men at man i alle årene jo har kæmpet lige så meget, og man har sendt lige så mange sønner og brødre og mænd til fronten i Første Verdenskrig, mistet lige så mange. Og så får man at vide, at I er faktisk ikke velkomne. Altså, der var jo sådan en tale, hvor Marie jo i bogen siger, hun græd, da hun læste om den, ikke? Hvor statsministeren i en tale siger, at hvis flensborgerne de stemmer dansk, så er det fordi, de bare vil have danskernes penge. Og vi vil faktisk ikke have dem med. Det må have været enormt hårdt at stå i Flensborg og høre, synes jeg. Og det samme selvfølgelig, da hele afstemningen er overstået, ikke? Altså at hvad skal de stille op? Det er også 56 år for dem, altså nationalitetskamp, der er ført, ikke? Og hvad skal de? Og der synes jeg jo også, at Jessen jo død, ikke? Men jeg synes, det er meget, meget stærkt af Marie Jessen, at hun simpelthen vælger at søge om at bevare sit tyske statsborgerskab for at kunne blive i Flensborg og fortsætte kampen for de dansksindede der. Altså hun siger jo på et tidspunkt, jeg er jo officersdatter, og der har jeg lært, at man bliver på sin post. Når man er i gang sat et arbejde, så går man ikke før det er færdigført. Det er ikke sådan, jeg har tænkt om militærdøtre. Jeg har sådan nok haft en fordom om, at alt militær var noget. Ikke så godt, ikke? Men hun har jo lært sig nogle værdier hjemmefra, som hun tager med ind i den her nationalitetskamp, ikke? Som udover hun også har lært i skolen, at man startede et håndarbejde, så gjorde man det færdigt, uanset hvor kedeligt det var. Så hun har jo de der borgerlige dyder, men jo som også hjælper hende til at holde ud. Marie kunne ikke gennemskue alle de taktiske overvejelser, Ernst forelag for hende og Dagmar, for at sikre sig deres stemmer mod Hansen. Hver gang hun forsøgte at gennemskue tingene, bankede det som en syl i hendes tænding. Hun opgav at forstå og overgav sig til sine smerter. Da hun kunne rejse sig igen, fandt hun sin notesbog frem og skrev: Fjordmark, 7. oktober 1919. Min hovedpine er i aftagende. Kvalmen er afløst af en sur smag af skam. Jeg ved ikke, hvor den følelse kommer fra. Mest tror jeg, det er min manglende evne til at gennemskue, hvem der har ret, og hvor langt retten skal række. Hvorfor er der intet, hverken tanker, følelser eller handlinger, der er rene? Alt er grumset som vores gamle dannebrogsflag, som er gråt, hvor det burde have været hvidt, og hvor den røde farve er bleget efter alle årene, hvor flaget har været gemt væk. Jeg misunder de rene i tanken, dem der tror på det, de siger, og følger den retning, deres overbevisning tilråder dem. Jeg har ingen steder at gå hen med min tvivl. Nej, tvivl er et forkert ord. Det er mere en følelse af dumhed. Er det måske alligevel sandt, det mænd til alle tider har påstået, at kvinder føler for meget, og at deres tanker derfor er mindre logiske? Jeg har altid ment, at jeg tænkte lige så logisk som en mand, og ment, at der på det område ikke var forskel på kønnene. Jeg har tit talt med min søster om det, og Margrethe har givet mig ret, men nu føler jeg, at min hjerne er begrænset af mit køn. Eller er jeg dum slet og ret, siden jeg ikke kan gennemskue, hvad der er op og ned i det spil, der lige nu spilles? Jeg vil, at alle, der føler sig som danske, skal have lov til at stemme, men mændene, dem alle fra H.P. Hansen til Ernst, til Grav, til Skrumsager, rynker brynene og taler uendeligt længe om strategier og taktikker. På den ene side er det vigtigt at slippe for at få for mange tyskere med på den danske side af den kommende grænse, og på den anden side må vi endelig ikke provokere tyskerne, for selvom de er små nu, bliver de store igen. Vi skal sikre de dansksindede nord for Flensborg. Derfor er det nødvendigt at ofre resten. Ville jeg kunne forstå det, hvis jeg var en mand? Udover det her med Sønderjyllands historie og de intriger, der var, og perspektiver, man kan have på de forskellige spørgsmål, så har du også indlagt et spor med Marie, hvor vi... Altså, historien blev fortalt fra hendes synsvinkel. Og hvorfor har du taget det valg? Altså, hvorfor har du ikke fortalt historien fra Jessens synspunkt? Hvorfor har du valgt Marie? Og der, altså, du følger jo hendes psykologi ret godt. Altså, beskriver den vældig fint. Ja, tak for det. Jamen, Jessen er der jo skrevet meget om.
Og så var det også det, at der synes jeg, at det sådan lagde sig jo i to lejre. Enten var man meget, meget heltedyrkende. Der er altså nogle af biografierne, der er sådan lige på grænsen af, ja, at det bliver for meget, ikke? Eller også var man det modsatte, ikke? Altså, jeg blev meget provokeret af nogle af de faghistorikere, der simpelthen bare, altså Jessen er ensidig bare en modstander af H.P. Hansen, og derfor per definition umulig og urimelig og ikke til at regne med. Men Marie, jeg tænkte, hvis det var hende, der så ham, så fik man et blik på ham fra en, der var tæt på, og mere nuanceret. Ikke? Jeg tillægger vist nok Jens ordene, ikke? Altså at kærlighed behøves jo ikke at gøre blind. Og det er hun ikke. At kærlighed gør blind er en frase. I hvert fald, hvis man får en kone med et skarpt blik, der blev ledt. Men Jens havde været alvorlig. Det håber jeg for dig, du også får. Ingen kan nøjes med sukker. Salt er lige så nødvendigt. Altså hun kan sagtens se alle hans fejl. Og indimellem er det også lige før hun går fra ham, fordi hun kan ikke holde ud, at hun mister. Hun mister jo også sine sociale venner og alt det, hun kommer fra og tror på. Ikke? Det er han jo med til at spolere for hende, fordi han er så indædt i sin misundelse, specielt ikke mod H.P. Hansen. Ikke? Så det var sådan, det var den ene grund til, at jeg ville lade hende se ham. Og så var det så også det, at vi havde den der familiehistorie, som jeg synes, at faghistorikerne tit forsømmer. Altså der er for eksempel et sted, hvor jeg læste, at en faghistoriker, en ældre en, Troels Fink hedder han, der skrev et sted om, at Jessen, han lod være med at forfølge H.P. Hansen i en eller anden bestemt sag, nok fordi han så sin egen fordel ved at fedte lidt. Og så blev jeg sådan lidt provokeret, og så tænkte jeg, hvad mener han egentlig? Da jeg så begyndte sådan at læse om Jens Jessen og Marie og deres ægteskab og deres børn, så viste det sig jo, at på det her tidspunkt, hvor Fink så mente, at han nok havde et eller andet sådan til eget formål i tankerne, når han lod ved med at gå efter H.P. Hansen, så handlede det måske også om, at lige på det tidspunkt, da deres treårige dreng han fik hjernebetændelse og kom faktisk til at bo på Ebberødgård, der var en anstalt for åndssvag, som det hed dengang, resten af sit liv. Og det var jo en tragedie for dem. Og jeg tænker, jamen måske har det også været derfor, at han ikke har haft kræfter til at gå i kødet på H.P. Hansen lige på det tidspunkt, selvom der måske har været et eller andet, han normalt ville have hisset sig op over. Og sådan nogle ting, synes jeg, at der skal med. Så derfor så synes jeg, det skulle være hendes synsvinkel, fordi så fik man den der familie. Og så er der jo så også det, at hun lever længst. Ikke? Altså, han dør jo i 1906, og det skulle være en genforeningsroman. Så kunne man så sige, hvorfor hedder den så Jens og Marie, når nu er han dør allerede i 1906? Jamen, det er fordi, jeg synes, han bliver ved med at fylde. Altså, både på avisen, i hele det politiske landskab i Sønderjylland, men også for Marie. Det er jo mange, mange gange, hvor hun står helt alene på den her vis, ikke? Og i Flensborg. Altså, jeg opfatter hende som et meget, meget ensomt menneske, efter at Jessen dør. Ikke? Og det er jo tit, at hun tænker, hvad vil du have sagt, Jens? Ikke? Og hvad vil du have synes? Og er du tilfreds med mig? Ikke? Altså, hun har jo stadigvæk brug for ham til at støtte sig opad, ikke? Og til at sådan, spille bold, ikke? Altså, selvom han ikke er der. Så derfor er han jo ikke skrevet ud af historien, selvom han fysisk dør det i 1906. Så derfor kunne jeg jo heller ikke, hvis jeg lavede den om ham, så kunne jeg jo ikke få den her genforeningsroman om taberne. Så derfor blev der nødt til at være en, der sådan førte hans arbejde videre, og det gjorde hun jo. Altså hun stod som udgiver af avisen bagefter, som også førte den videre. Ikke? Og det her med, at historien om taberne, er det også en måde, fiktionen kan gå ind og rette på sandheden, på historieoptegnelser, hvis den ikke har været sand nok? Altså, den måde, du bruger fiktionen på? Ja, jeg ved ikke, om jeg er mere sandhedsviden end nogen andre, men jeg prøver at lave en historie, der giver mening. Og så man ikke bare affejer Flensborg-folkene som nogle fanatikere, som har uret. Men som de var jo mennesker af kød og blod, som selvfølgelig var fortvivlede, altså da de ikke fik Flensborg med, men også undervejs sandsynligvis
har lavet en fortælling for dem selv, som man godt kan se bagefter, den har været naiv. Ikke? Altså, den, de har måske forestillet sig, at det var mange flere dansksindede, end de var. Ikke? Og så kan man sige, at det har de jo godt vidst. Det er jeg ikke sikker på. Altså, jeg kan sådan huske fra min eget liv, at da vi stemte os ind i EF i 72, der var jeg overbevist om, at vi stemte os ud, fordi dem, jeg omgikkes, de var modstandere. Der var også nogen, der ikke var. Altså, vi diskuterede det vældig meget. Jeg var studerende, ikke? Men jeg var alligevel så overbevist, så jeg fik et chok. Jeg tænkte, gud, nej. Og jeg forestiller mig det sådan lidt ligesom, at de har jo blevet nødt til at se alt det, der pegede i retning af, at det lykkes det her. Fordi ellers giver det jo ikke nogen mening for dem. Og det er sådan det, så når jeg siger taberne, så skal det også ses lidt i gåsøjne, for de var jo ikke tabere i kampen. Altså, de sad på en UAS-post egentlig. Ikke? Og man kan jo diskutere, om de ikke også har været med til, at grænsen trods alt kom så langt ned, som den gjorde, fordi de har taget stødet på det sidste stykke. Ikke? Så taberne er i gåsøjne, fordi jeg synes, de har lavet et lige så godt stykke nationalt arbejde, som resten jo har, ikke også? Og nogen bliver jo altid skilt ud i de her grænsestridigheder. Men jeg synes bare, det var vigtigt at få den historie suppleret, at de ikke bare var nogen, der havde uret, og så var den færdig. For de havde også ret i nogle af tingene undervejs, i nogle af mellemregningerne. Men derfor kom de jo ikke med alligevel. Så hvad er det, du tænker, fiktion kan gøre i forhold til historiebøger? Man kan jo få mennesket frem, sådan så man kan forstå det enkelte menneske. Altså en bog, som jeg er vældig optaget af, er en Nobelpristager, Svetlana, og så kan jeg jo ikke huske hendes efternavn, men den hedder Krigen har ikke et kvindeligt ansigt. Der skriver hun jo, mennesker der er større end krigen. Og det kan man jo også sige om det her, mennesker der er jo større end de her uenigheder og de her stridigheder og om hele forløbet. Ikke? Altså, så jeg har jo prøvet at gå ind og kigge på på nogle af de personer, fordi så tror jeg på, at så kan man også bedre forstå de udfordringer, de havde, og hvordan de taklede dem. Ikke? Hvis man begynder at kunne holde af de personer, der er i, så siger man jo ikke bare, de har uret. Så fejrer man dem ikke bare væk. Så tænker man, det kan jeg godt forstå. Det kan godt være, man synes, om det var måske godt nok, de ikke fik ret, men man kan godt forstå, hvad det var for nogle tanker, de gjorde sig. Og det med det at kunne forstå det, det tror jeg da for det første er vigtigt for at forstå historien, men det er da også vigtigt for, at man kan i dag sige, nå jamen, det kan da godt være, at der er nogen, der synes noget andet end mig, om det ene og det andet eller det tredje. Men hvis jeg nu prøver at sætte mig i deres sted, så kunne det godt være, at jeg godt kunne forstå. Det var ikke sikkert, at jeg blev enig, vel? Men jeg kunne godt forstå, at det er rigtige mennesker. Det er ikke bare nogen, der har ret eller uret, vel? Det er mennesker ligesom mig selv, ikke? Der er nogle forskellige grunde, synes noget andet. Der er jo genforeningsåret bliver markeret næste år, og i romanen beretter du selvfølgelig om alle de store undertrykkelsesformer, som at danskerne ikke må tale dansk i skolen, og præsten ikke må prædike på dansk osv., men du fortæller også om de positive sider om social mobilisation, for eksempel med pigetoget, hvor 300 sønderjyske piger får lov til at komme til København og bliver båret af hele landet frem, og altså, meget rørende faktisk også. Hvad siger den tids vilkår og restriktioner og nationalitetskamp også i dag? Jamen, altså meget, meget af det, altså det siger i hvert fald noget om, at der er noget, der er vigtigere end lige mig. Altså der er næsten altid noget, der er større. Ikke? Altså i dag, der kan man sige, at unge mennesker har klimakampen. Ikke? Det er et meget godt eksempel på, at det er ikke nogen, der kan klare den helt alene. Altså heller ikke den her 16-årige svenske pige, vel? Der skal mobiliseres, og man skal være fælles om noget, ikke? Så det kan man da lære noget af. Og så kan man også det der med, at civil courage er til altid nødvendigt, ikke? Det var jo ikke bare dengang, at der var nogen, der blev nødt til at bryde loven og synge forbudte sange, for nu at tage noget mere sådan... Altså, som alle har hørt om, ikke? Altså, at man så bare lavede hvide sider i den blå sangbog, og så kunne man selv skrive de sange ind, som tyskerne ikke ville have med en sang. Altså, det var jo sådan en civil ulydighed, og det er jo også noget, man kan blive nødt til, ikke? Altså, når man hører om folk, der skjuler flygtninge, for eksempel. Ikke? Så kan det være, at den gældende lov siger, at det er helt forbudt, ikke? Altså, og der er nogen, der gør det alligevel, fordi de tror på, at det er det rigtige at gøre, ikke? Og
Så det synes jeg da, at man, og igen, det er jo alle sammen, mange gange er det jo sager, man må gøre op med sig selv, om man nu synes, at lige den her sag er så vigtig, så jeg vil sætte noget ind på det, ikke? Altså, det er jo ikke sikkert, at man lige synes, at det er i orden at skjule flygtninge, og så kan der være andre ting, ikke? Så det synes jeg, at man kan bruge det til, at der, altså, der er, jeg tror, at hvis man skal være sådan et ordentligt menneske, ikke? Så skal man også kunne, altså en gang imellem, kunne se på noget, der er større end en selv. Altså, der rækker lidt ud over. Og det synes jeg, at Jens og Marie, ikke? Og også andre selvfølgelig, kan lære os, at det kan godt. Altså, Marie siger jo til sidst, ikke, da hun er ude og på graven og ved, at nu lever hun ikke så længe mere, så citerer hun jo et digt af Kålund, ikke? At kamp må der til. Skal livet gro, ej kamp blot for dagligt brød. At der skal noget mere til, hvis det skal give mening. Så det synes jeg, man kan lære. Lige for at vende tilbage til det her med Marie, har det været vigtigt for dig at beskrive hendes udvikling som kvinde i det hele taget? Ja, det blev det lidt, fordi jeg havde, som jeg sikkert også sagde, meget lettere ved at forstå Jens. Altså, måske er det, fordi hans sådan menneskelige fejl er sådan ret store og åbenlyse, ikke? Altså, og hvem kender ikke det at være misundelig, ikke? Altså, en kollega, der får nogle lønforhøjelse eller hvad som helst, ikke? Altså, alle kender misundelse, ikke? Så han var let at identificere sig med, at det er ikke noget, man er glad for, og han kæmpede virkelig også med sig selv for at komme sådan, for at få det dæmpet lidt, ikke? Hun var sværere, synes jeg, fordi at hun kom fra et miljø, som jeg for det første ikke selv kender så meget til. Det er måske heller ikke så almindeligt mere, det ved jeg jo så ikke noget om. Men, og så kommer hun jo fra en familie, hvor de her søstre og kusinen faktisk er meget kvindesags sådan, optaget. Ikke? Og er med i forskellige foreninger, og også er med i kvindeoptoget i 1915. Hvor hun jo også er lidt misundelig, ikke? Og igen, det vi har været lettere for, end at være inde i København, så har hun også kunne deltage i det, og det har hun også helt sikkert gjort, ikke? For det var jo ikke, fordi hun ikke var interesseret, men den nationale kamp kom bare til at overskygge. Og derfor har hun sådan været en lidt spændende kvindeperson at skildre, fordi hun ikke har været så ren, ikke? Altså, det har ikke været så lige til at sige, at hun har bare været heldinde. Da jeg skrev om Henriette Gubi i Min sko med at have, der var det sådan lidt mere en ren heltindehistorie om en pige, der kom fra de små kår og gik ind som græsrod i den danske sag. Og sådan, Marie, det har været sværere, fordi hun siger jo også selv på et tidspunkt, at da Jens dør, så har hun ikke rigtig andet end at gå tilbage til den form. Altså ikke sådan, hun siger, men så er der ligesom den form, der ligger til hende, at gå med værdighed og ikke græde offentligt, vel, og klæde sig pænt på og sådan set tage rollen som fin frue i Flensborg. Ikke? Selvom hun rigtig, rigtig gerne egentlig vil være meget mere folkelig og jo også snakker med sine ansatte og sådan noget, der har man en fornemmelse af, at der er hun ikke sådan fin frue. Vel? Men hun har været sværere for mig at sådan kom ind på livet af, og jeg tror også, hun var reserveret, så det er så ikke så mærkeligt. Men jeg synes, det har været interessant at lave en kvindeskikkelse, som ikke bare var ren eller andet. Altså, hun har jo også nogle sider, hvor hun, i forhold til børnene, hvor man tænker, blandt dig nu udenom Marie, ikke? Altså, hvor hun virkelig altså, er dominerende. Og det det er jo ikke sådan særlig sympatisk, i hvert fald slet ikke med vores dages øjne, vel? Så jeg har jo sådan, synes, at det var, jeg synes, det var vigtigt at prøve at få gjort et menneske, man kunne forholde sig til, og måske også forstå og også være solidarisk med. Selvom at hun, ligesom Jens, havde nogle åbenlyse fejl, så har hun jo også nogle sider, som man ikke synes er så sympatiske, selvom de ikke sådan lige stikker i øjnene med det samme, og selvom folk fra hendes eget miljø ikke vil synes, at det er usympatisk, vel, men med vores tids øjne vil man jo synes, at det er usympatisk, at hun slår sine børn, ikke? Og at det er usympatisk, at hun trumler hen over deres vilje i forhold til kærester, i forhold til, hvad de gerne vil med deres arbejde og sådan noget. Ikke? Så der skal man jo selvfølgelig både have tiden med, og så se på, hvad er det for nogle situationer, hvad er det for nogle valgmuligheder, hun egentlig har.
Hun har ikke så forfærdeligt mange. Så. Men har noget af det også været altså for at vise en stærk kvinde, altså en ikke moderne stærk kvinde? Ja, det kan man sige. Ja. At der er mange måder at være en stærk kvinde på. Altså man behøver ikke være en heltinde for at være, stærk. Altså hun har jo, altså jeg tror, at en af hendes største modstandere har været den ensomhed, hun må have følt. Altså hun har været der i Flensborg med sådan forbindelserne i København, ikke? Og da Jens er død, så har hun ikke ham. Altså de var jo lige, ikke? Altså det er jo, der er hun jo stærk kvinde i en moderne betydning, ikke? At der får hun jo sådan trumfet igennem, at han tager hende med på råd, og at hun ikke bare er sådan nummer to, ikke? At han, men da han er død, så får hun det jo sværere, ikke? Fordi hvem skal hun så? Hun skal være leder af den her avis, ikke? Eller hun skal være udgiver, men hun er ikke bare lige. Hun siger jo sådan lige efter, han er død, hun overvejer at blive dus med dem, ikke? Og det går ikke, vel? Altså hun synes, der skal være orden i tingene, også for de andres skyld, ikke? Men man kan jo godt mærke det der savn, ikke? At hvem skal hun så være lige med? Ikke? Og de få veninder, hun har, rejser væk fra byen, ikke? Altså, så jo, hun er jo stærk, selvom hun ikke er sådan en rendyrket heltinde, ikke? Tusind tak.